Hej alle sammen, vi kommer fra Hoptrup Efterskole. Vi skal på turné den 4. til 7. februar. Og vi vil gerne vise lidt, hvordan vi går og forbereder os på turnéen. Ja, vi vil gerne give et indblik i, hvad der egentlig er, vi går og laver. Til jer. Så, ja, øvelokaler, den er vej. Det er lidt hektisk for tiden. Nej, det går virkelig, virkelig godt. Det går pisse godt. Og ja, super duper. Jeg har været ret stresset, men jeg tror, vi begynder lige så stille at få styr på det hele. Godt at vende. Ja. Jamen, nu kommer vi så til det første. Wonderland. Ja, lokale, som hedder Wonderland. Som I kan se, så øver de rigtig, rigtig meget. Ja. Så tror bare, vi går videre. Er I klar? Woo! Birdland, det sidste og tredje øver. Som I kan se, så har vi også noget helt specielt her på den her skole. Det var så et fint lille indblik i, hvad musiklinjen, hvordan vi forbereder os til vores lille turné, som vi håber, I kommer og ser os. Det er på jeres skole, I bliver nødt til det. Ja, kom og se det. I vil ikke fortryde det i hvert fald. Og hvis I ikke skal se det, så tjek lige op. Hoptrup Efterskole. Jeg har en hjemmeside, Facebook, alt muligt. Tjek det. Glæd jer. Ses.